Nu vil jeg hjem. Åh, oh, nej! Lad være! Jeg kan sgu mærke, det bliver en god dag. En historisk dag. Je m'appelle Albert. Je m'appelle Albert. Vi skal ned til Knuttenborg, verdens største dino, 47 meter høj. Det bliver et legendarisk moment. Jeg får tit at vide, at jeg har en lang hals. Hvad er mit spirit animal? Har vi en aftale med noget, eller hvad? Nej, Lars, der er ikke noget med aftaler. Adventure, det er noget, man tager ud på. Det er ikke noget, man planlægger. Woo! Skal vi lige huske at låse? Pis godt, pis godt. Hov, hov, hov. Ud med dem, hva'? Woo! Prøv at høre, velkommen til. I dag er vi simpelthen taget på eventyr. Som I kan se, vi er flødebilen. Lars, find en flødebilen. Daddy's dyt. Jeg har fået den idé, at jeg simpelthen vil ned til Knuttenborg Safari Park, fordi de har fået verdens største dinosaur. 47 meter lang. Skal vi ned og have en selfie med den? Det tror jeg nok. Fordi som I nok ved, så har jeg fået en selfie med Rasmus Brohave, Remy, Lars Lykke. Alle sammen. Men jeg mangler. Altså det er fordi, jeg er helt pjattet med dinoer. Jeg elsker det. Og så vil jeg også bare gerne ned snart til nogle dyr. Jeg kan mærke, at vi mangler nogle dyr på kanalen. Det har været lidt stille. Altså, det er jo dyrelån. Vi mangler nogle dyr. Er der åbent noget nu eller hvad? Den er ikke åben. Der er ikke noget åben. Det er lukket. Det er jo derfor, vi er de første. Der er ikke nogen, der har set det endnu. Hvad kan vi se? Fordi jeg kender Knut. Som I nok ved, så har jeg været i Knuttenborg Safari Park før med Anton tilbage for nogle år siden. Okay, der er zebra. Nu må det være hyggeligt lige at få sådan en ko med hjem og putte i sengen, Anton. Og have fået en lidt crazy kontakt. Christoffer Knut, dejlig mand. 1,82 høj. Er det politiet? Prøv lige. Hold nu kæft. Okay, bare lige... Okay. Ej, det er fordi, jeg ved jo ikke, om det er ulovligt at køre rundt i flødebilen. Jeg har jo fået sat sådan noget turbo på. Nu ringer vi til Knut. Ej, ja, den får jeg hjem. Det er jo Alban, ikke? Han kan jo huske mig jo. Det er Christoffer Knut. Hej Knut, du snakker med Alban. Med hvem siger du? Undskyld. Albert Dyrlund, der er det dig. Albert, hvad siger du? Albert Dyrlund? Hold nu kæft, Knud. Jeg var dernede for 4 år siden med Novo Plego i Knuttenborg. Og det var noget... Jeg kan ikke... Jamen, hvad kan jeg hjælpe dig med? Knud, for fanden. Nej, men det er fordi, jeg har fået den der langhals der. Jeg vil høre, om man kunne komme ned. Vælg et Knud, jeg er lige nødt til. Hold nu kæft. Knud? Ja, jeg hører. Det er fordi, I har den der store dino der, og jeg har sgu lovet min lille fætter på 3 og få et billede med den. Du vil se den i dag? Ja. Vi åbner den 13. Ja. Knud, tror du, jeg er dum? Jeg ved, at I åbner den 13. Det er jo derfor, jeg ringer jo. Det er meget stor pris på din entusiasme og din interesse. Ja, vi er simpelthen ikke klar i dag. Det går ikke. Men du kan komme den 13. Og der er du sindssygt velkommen. Okay. Men lige i dag, det går simpelthen. Du kan ikke gøre noget overhovedet? Nej, jeg kan simpelthen ikke nå det. Jamen, det må jeg lige forklare. Ja, vi ses, Knud. Det okay, hvorfor ringer vi ikke til ham før? Okay, jeg tænker, jeg kan mærke, altså jeg kunne, det kan godt være, du ikke kender Knut, men jeg kunne mærke, det der var en måde at sige på, kom herned, dreng. Vi skal være den første, der ser den dino, det gider jeg ikke. Så lad os lige afsted med os, Lars, det kan jeg mærke. Vil du have ridset dit navn i bilen? Meget gerne. Ej, der var polis. For fanden da, mand. Hvorfor er det ikke, du siger til mig, mand? Du kan sgu da ikke stå og ridse dit navn, mand, når de kommer jo. Så er vi travlt. Solen skinner, jeg vil til Knuttenborg, og der tager jeg ikke nej for nej. Men vi har lige fået den nej. Ja. Prøv, jeg har pakket, Lars. Nu kan vi ikke til hjem. Jeg har det helt med. Vi har ostepops, pude, drikke, computer. Jeg har taget skiverne og tøj med, Lars. Ej, prøv, vi kan da godt tage ned. Altså, når vi endelig er dernede, så er det jo ikke fordi, han siger, nej, kør hjem igen. Så ser han mit ansigt. Det er ikke et ansigt, man lige glemmer. Og tænker, nå, det var ham. Hej, Knut. Hold nu kæft, vi går ind nu. Det er fordi, han tror, vi skal være der i 7 timer. Hvad mener han? Vi skal ind og se den, tage et selfie, vi er ude. Måske lige klappe en lama, kysse en giraf. Lars skal have et billede med til konen. Går I godt med konen? Det er humor, Lars. Fedt, mand. Så er det Knuttenborg. Det er frækt, det der. Det ser flot ud. Så holder vi sgu lige her. Skal du bare parkere her, eller hvad? Ja. Det gør vi det. Så er vi der, Lars. Woohoo! Der er ingen mennesker, det er kun os. Velkommen til Knuttenborg. Så skal vi bare se dino. Hvor i porten er lukket jo. Tror du, det er tur? Det holder jo ikke det her, Jens. Ej, Lars, vi skal derinde. Så er der kun én ting. Kom, Lars. Albert Lars på tur. Prøv. Vi er også lige nødt til, man skal lige se Lars. Det er Lars. Hej, Lars. Men der kunne vi bare lige få en fornemmelse af Lars. Det er bare til alle jeres single moms derude. Prøv at kigge træerne, Lars. Smuk, smuk, smuk. Det er ikke sprunget ud nu. Det er jo... Altså, vi er her før. Det er åbent. Der er ikke nogen mennesker. Det er også Albert Lars Knuttenborg. Så har de lavet riller her. Jamen, de kan jo ikke finde ud af at lave asfalt eller et eller andet. Ved du, hvad jeg tror, det er til, Lars? Jeg tror, det er, fordi der er nøjere end dyr herinde. Lad være!